Jeg blev misbrugt, da jeg gik til spejder mellem 6. og 7. klasse, og dem, der gjorde det, de var flere år ældre end mig. Jeg startede bare med, at jeg skulle sidde på deres skød. De fik det til at fremstå helt uskyldigt, indtil de begyndte at røre ved min krop og ved mine intime steder. Det værste var, når jeg skulle røre ved dem. Jeg kan huske, at jeg følte mig så lille og ulækker, fordi jeg ikke sagde fra, men jeg var bange for, hvad de ville gøre imod mig, og jeg var bange for, at de ville fortælle det til de andre. Jeg var i forvejen ikke særlig populær. Jeg sagde det ikke til nogen. Ikke engang mine forældre. Jeg stoppede bare til spejder. Jeg kan huske, at min mor hun blev så sur på mig, fordi hun havde brugt så mange penge på spejderudstyr. 2 år senere fik jeg så en spiseforstyrrelse. Men jeg fortalte aldrig mine behandlere om den her skamfulde periode i mit liv, fordi jeg var bange for, at de skulle sige til mig, at overgrebene var min egen skyld. I flere år kunne jeg ikke holde ud, at der var nogen, der rørte ved mig. I dag har jeg bearbejdet det hele til en vis grad. Jeg skammer mig ikke længere over det, der er sket. Jeg skammer mig kun over, at jeg ikke sagde det til nogen. Jeg håber virkelig ikke, at det her det sker for andre unge piger.